Hej alle sammen og velkommen tilbage. Mit navn er Isabella, jeg er 23 år gammel, og hvis du ikke har trykket på subscribe-knappen nu, så har du lige 5 sekunder til at gøre det. Det er meget lang tid siden, jeg optog min sidste vlog. Det er faktisk helt tilbage til nytår. Og der er ikke rigtig nogen god forklaring på, hvorfor jeg har egentlig bare lagt det lidt til side og fokuseret på studier osv. Men jeg fik lige randomly motivation til at filme i dag og de næste 4 dage, fordi jeg tænker, det bliver nogle rigtig hyggelige dage. Mine forældre, de holder 2x50 års her i weekenden. Og der er en masse forberedelser osv., som jeg skal hjælpe med. Så det tænker jeg lige, at jeg vil tage jer med til. I dag, der er det torsdag, men jeg har fri fra skole og fra arbejde. Så jeg har lige været oppe at træne, og nu er klokken lidt over 11. Og jeg tænker, at jeg skal til at have noget morgenmad. Jeg har lige bevæget mig ud i køkkenet og lavet mig noget morgenmad. Men jeg lavede det faktisk i går aftes, fordi min TikTok den er blevet bombarderet med overnight oats. Og så jeg tænkte sådan, at jeg bliver nødt til at prøve det nu. Så jeg har faktisk lavet min tredje overnight oats. Den her gang prøver jeg med kakaopulver. Jeg tror, jeg har puttet lidt for meget i, fordi den ser lidt voldsom ud. Så jeg lige puttet lidt banan, lidt mysli, lidt nødder på. Men lad os lave en lille taste test. Jeg er lidt bange for, at der er for meget kakao i. Lad os prøve. God, men meget kakaopulver. For meget. Det tror jeg lige, jeg skruer lidt ned næste gang. Men ellers lækker. Så nu vil jeg bare spise det. Mens jeg spiser det, så vil jeg se anden del af den nye sæson af Emily in Paris. Fordi det har jeg ventet på i rigtig lang tid. Så det vil jeg gå i gang med nu. Vi snakkes ved senere. Er jeg tilbage igen. Jeg fik set lidt Emily in Paris, så var jeg i bad, og så cyklede jeg lige en lille tur ud, fordi jeg skulle hjælpe min mor med at finde blomster til de buketter, som skal stå på bordene på lørdag, når de holder fødselsdag. Så det var meget hyggeligt lige at hjælpe hende, selvom det tog lidt lang tid at finde de rigtige blomster. Så cyklede jeg allersidst lige en lille tur i Matas, fordi jeg skal have lagt nylak til på lørdag, som passer til de stiletter, jeg har købt. Så jeg har købt sådan en pink nylak, som jeg tænker, jeg vil lægge nu. Det er egentlig det, jeg skal de næste timer. Jeg ser lidt mere Emily in Paris, og så lægger nylak og spiser frokost. Det er planen for nu. Jeg fik også lige lavet mig selv en lille frokost her. Jeg har bare lavet 2 rugbrødsmadder med leverpastej og rødbede, min yndlingsfrokost, og et lille glas saftevand. Og efter det her skal jeg til at have lavet min negle, inden jeg skal afsted igen. Jeg er blevet done med at lægge nylak, og jeg synes faktisk, at det er en virkelig flot farve. Jeg står i mit outfit til på lørdag, men neglene passer ikke helt til skoene, men altså, det går nok, tænker jeg. Men jeg vil lige vise jer mit outfit. Det her er mit outfit til på lørdag. Det er den her kjole, som er fra Neo Noir, men den er købt i genbrug til 200 kroner. Helt crazy billigt jo. Og så de her stiletter fra Zara, men også købt i genbrug. De er aldrig brugt, og de kostede 75 kroner. Så hele mit outfit, 275 kroner. Og så overvejer jeg at tage den her taske på, som er fra Mango. Jeg synes bare, at den er ret cute, og den passer sådan rimelig godt til viben. Og så skal den her kjole i hvert fald lige stryges. Men jeg er i hvert fald virkelig glad for, at jeg har fundet mit outfit. Og nu glæder jeg mig bare virkelig meget til at have mit outfit på. Det næste, jeg skal i dag, det er, at jeg har købt eller reserveret en Too Good To Go fra Lagkagehuset. Fordi min lillebrors kæreste og jeg, vi har lovet mine forældre at komme hjem og hjælpe med at pakke goodiebags til alle de. Jeg tror, vi bliver 50 gæster, der kommer på lørdag. Så derfor tænkte jeg lige, at jeg vil købe lidt snacks fra Lagkagehuset. Så jeg håber, der kommer til at være nogle gode ting i den her Too Good To Go pakke. Men jeg skal i hvert fald afsted her om lidt, og tænker bare, at jeg tager jer med os. Jeg er kommet hjem til mine forældre, og jeg fik hentet min Too Good To Go fra Lagkagehuset. Jeg tænker lige at unboxe den. Jeg har lige kigget lidt i den, men lad os se, hvad der er. Der er en lille pose her med en croissant og tebirkes, tror jeg. Så har vi 2 store poser med en sandwich i hver. Det her er vist tun sandwich, tror jeg. Meget lækkert. Og den her er en lækker kylling sandwich. Så det var en god omgang på Lagkagehuset. Nu går vi i gang med at lave goodiebags, og vi har lige båret alle tingene op til det her på bordet. Og vi skal lave 28 i alt, fordi der er mange, der par, så de skal jo bare have en. Så vi har rosé, shots, chips, sodavand, lidt candy. Og hvad er der i den her? Det er de der, skal de se taskerne? Åh, det er goodiebagsene. Og så er der jo blevet skrevet på. Forfriskninger til de cooleste, vi kender. Dorte og Jesper.
Stærkt. Så er jeg kommet hjem til mig selv igen, og klokken den er faktisk blevet lidt i 10. Og jeg står lige her og har lavet min overnight oats til i morgen. Jeg prøvede at putte lidt mindre kakao i dag, så den ikke bliver ligesom den var i morges, men forhåbentlig lidt bedre. I morgen der skal jeg i skole, og så har jeg måske noget arbejde efter skole bare hjemmefra. Og så tager vi mod Marienlyst ved 6-tiden for at være deroppe, så vi kan sove der. Og så skal vi gøre det helt klar til festen om lørdagen, inden gæsterne kommer. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg får vlogget fra min dag i morgen, fordi jeg vil heller ikke have, at vloggen bliver alt for lang, hvis jeg både skal filme hele lørdag og måske også noget søndagen. Men jeg tænker i hvert fald at slutte vloggen for i dag, og så ses vi bare igen meget snart. Velkommen tilbage. Det er fredag den 13. i dag, er det gået op for mig lidt nøje. Men jeg har altså ikke vlogget så meget i dag. Jeg har bare været i skole i nogle timer, været lidt med min studiegruppe. Og så var jeg også lige hjemme og lavede lidt videre på vores opgave. Og nu er klokken altså blevet snart 5 faktisk. Jeg har lige fået gjort min lejlighed fin. Så har jeg pakket alt det, jeg skal med. Og så lige om lidt kommer min far og henter mig, så vi snart kan køre mod Marienlyst, hvor vi skal være hele weekenden. Jeg kan lige vise jer kort, hvad jeg har pakket. Jeg har min taske der, som jeg viste i går, og mine stiletter, strømper, undertøj. Så jeg har taget lidt træningstøj med, hvis nu vi får mulighed for at træne i morgen tidlig. Lidt ekstra tøj til de andre dage. Make-up, krøllejern, kameraoplader, solbriller, min kjole og en sweater og lidt tøj til morgen også. Og så har jeg altså 3 forskellige overtøj med, fordi jeg kunne ikke beslutte mig. Jeg har den her sådan korte trenchcoat, en læderjakke og en normal blæser. Jeg kunne ikke beslutte mig, og så har jeg bare lige taget et lille halserklæde med. Jeg tænker at pakke alle tingene ned i tasker nu, så vlogger jeg egentlig bare igen, når jeg bliver hentet af min far. Skatter! Hej! Så er vi alle sammen i bilen, undtagen min lillebror, fordi han skulle ud med nogle venner i dag. Vi skal lige op til min fars arbejde først, hvor han skal hente en varevogn, fordi vi har virkelig mange ting, der skal med. Og nu er vi i gang med at bestille noget mad, som skulle være virkelig lækkert for noget, der hedder The Kitchen. Nu har vi hentet vanvittigt lækker mad, og det dufter så godt. Vi har lige 25 minutter kørsel tilbage med en ny chauffør. Og min far, han kører i den her kæmpe varevogn. Vi har lige spist aftensmad, og vi er kommet ned i det lokale, hvor vi har alle vores ting, som vi skal bruge til i morgen. 2 kæmpe højtalere. Alle vores goodie bags. Så har vi også en her træster med til at slå søm i, hvis folk vil det. Og så har vi en masse blomster, og vi skal faktisk til at lave vaser og buketterne nu her, så de er klar til i morgen, så vi ikke behøver at gøre det i morgen. Og en masse andre ting. Beer pong. Og så har vi bare fået sådan et lokale, hvor vi kan have alle vores ting i. Så det skal vi til at gøre klar nu. Vi er gået ned på stranden for at fylde 3 vaser med sand. Det er pissekoldt. Det skal jo gøres, og nu gør vi det lige i dag. Så er der 3, der er blevet fyldt op med sand. Men vi må bare hælde sandet for dem der oppe i. Mere? Ja. Altså for den her? Ja. Nu står de alle sammen klar med sand i. Og vi skal til at have de her siv, som min mor har været nede at plukke på stranden. Tror vi skal klippe noget af dem af? Ja, det er måske lidt sådan. Jamen det er jo godt at fylde op af vejen. Ja, lad os lige se. Vi laver en tester. Ej, det er måske meget godt, de høje. Jeg tror, det er høje godt, de høje. De er flotte. Men den første blev helt klart højst. Ja, den blev lidt højere end de andre. Nu er vi gået i gang med at lave buketterne. Så vi har legnet alle blomsterne op her, der er blevet købt. Det bliver flotte buketter. Vi er endelig blevet færdige med alle blomsterne. Jeg har lige sat selfie boksen op her, men nu er vi trætte, og vi er klar til at gå op i seng. Så det vil vi gøre nu. Nu er klokken blevet 10, og vi har lige fået pakket vores ting ud, hængt vores kjoler ind, og gjort os klar til at sove. Så vi hopper i kassen, selvom klokken kun er 10, men vi har også en lang dag i morgen, og god dag. Så godnat, og vi ses igen i morgen.
velkommen til lørdag den 14. september. Dagen, hvor min forældre holder 2x50 års. Vi har lige fået noget lækker, lækker morgenmad. Og nu er vi simpelthen bare gået direkte ind og i gang med alle de ting, der skal gøres klar. Vi skal lige have færdiggjort blomsterne helt. Min mor har købt lidt flere blomster. Og vi har fået lokalet, så vi skal have gjort alt klar ind i lokalet. Det gør vi egentlig bare nu. Vi er gået i gang med at puste heliumballoner op. Og så skal der også noget lys her rundt om. Det tager virkelig lang tid at vikle det her fra hinanden. Altså det tager i hvert fald 10 minutter per. Og vi skal bruge i hvert fald 15-20 af de her. Men de bliver virkelig flotte, når de så er færdige. Nu har vi fået vores lokale, vi skal være i. Og det er virkelig stort. Og det har seriøst den flotteste udsigt til havet. Og der er sol her ud hele dagen, og så er vi i gang med at bære alle tingene ind. Vi har alle vores blomsterbuketter her, og de der siv, som vi lavede. Så har vi lige hængt 50 års balloner op, som min far fik tilbage i maj, og de har holdt indtil nu. Og de der balloner, min far er ude at hente en ny heliumdunk, eller hvad det hedder, fordi der var ikke mere i den anden. Og vi mangler stadig sådan 12 balloner med lys i. Vi har bare lige slukket lyset. Så det bliver godt, når alt står, og bordene er dækket. Nu har vi i hvert fald gjort vores arbejde. Ej, jeg prøvede lige at gå udenfor her, og se udsigten. Det er så heldigt. Der er blå himmel. Det er varmt, og vi er midt i september. Altså, det kunne ikke blive bedre. Jeg glæder mig så meget til, at alle gæsterne kommer, og de kommer allerede om sådan 4 timer. De tjekker ind kl. 15, og så har vi så aftalt, at vi mødes 15.30 udenfor til lidt spil og chit-chat. Og så tror jeg, at vi skal spise kl. 19. Og når vi har spist, så ved 9-10-tiden, så rykker vi så ind i et festlokale, som er her på den anden side, hvor der kommer til at være bar. Og så har mine forældre sagt, at der er en lille surprise, som min lillebrors kæreste og jeg ikke har hørt noget om. Men vi ved, at der kommer en saxofonist. Det bliver så fedt, fordi jeg elsker at søge saxofon. Og så kommer der en DJ, der hedder DJ Flyverskjul, tror jeg han hedder. Så det bliver meget spændende, og vi håber på godt floor og gode vibes. Tiden den er fløjet af sted, og vi gik egentlig op og slappede lidt af på værelserne, så har vi været i bad, jeg har krøllet mit hår lidt, vi har lagt makeup, fået første outfit på, som bare er sådan lidt fin, men ikke for fin, for vi skal bare være ude og chill lidt. Men klokken den er snart 3, så jeg skal ned nu, og vi skal til at lidt tage imod gæsterne, lige få styr på de sidste detaljer, inden det går løs 15.30, hvor vi mødes udenfor. Så er lokalet blevet gjort klar. Bordene er blevet dækket, der er blevet lagt bordkort ud, menuen er klar, og ballonerne er kommet ud. Og så har vi så danselokalet, hvor der kommer til at være DJ heroppe, men det ved folk ikke endnu. Og så kommer der til at være bar her, så er der lige nogle borde her, hvor man kan sidde. Og så kan man så gå udenfor her, og nu står der så lidt drikkevarer til dem, der kommer. Meget lækkert! Hey, som I så er alle gæsterne kommet, og vi har været ude og chit-chattet og hyggesnakket en masse nede ved stranden. Alle har mødt hinanden, der er blevet lavet en lille velkomsttale fra min far, som I så, med min mor som moralsk støtte. Og nu har vi lige haft en time til at gøre os klar. Jeg har fået mit eget værelse og flyttet alle mine ting ind, og jeg har fået mit dress på, som jeg jo viste i starten af videoen, og mine stiletter. Nu skal jeg til at ned, fordi vi skal til at til bords. Men der er god stemning, alle er virkelig glade, og det er så dejligt. Status? Status er der ikke min status. God morgen alle sammen. Så blev det næste dag, og min stemme den er virkelig
krasset. Jeg fik ikke opdateret så meget til vloggen undervejs, men jeg tog en masse stemningsvideoer, så jeg håber, at I kunne fornemme, hvordan viben var, fordi den var virkelig god. Altså, der var kongestemning fra, vi satte os allerede. Altså, så lækker mad, da vi havde spist, så havde mine forældre så sørget for, det var det, der var surprisen, som de ikke havde sagt til mig, at der kom en, som, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde ham, men han var sådan en stemningsgiver. Han tager musik på, og så hvert bord kæmpede sig mod hinanden i, hvem der kunne skabe bedst stemning, og det var, altså, det var helt vanvittigt. Det var en virkelig god sådan der feststarter, fordi alle bare kom i sådan god stemning, dansehumør. Folk, de gav liv, lad mig sige det sådan. Lige da han så var færdig, så kom saxofonisten så og altså spillede jubel og sådan virkelig crazy. Samtidig med det kom DJ'en, og så rykkede vi alle sammen ind fra spisestuen til sådan floor. Og så stod saxofonisten i 2 timer og bare spillede på altså alle sange, og han var helt vildt god. Og sådan folk stod lidt udenfor, nogen så spillede lidt, og så 11:30 så peakede floor. Altså så var der virkelig gang i den. Så alt i alt virkelig, virkelig god dag. Jeg tror virkelig, det er en af de bedste fester. Altså det var virkelig, virkelig gennemført, og mega sejt af mine forældre, at de kunne arrangere sådan en her fest. Så hatten af for det. Men klokken den er altså lidt i 9, og nu skal vi ned og spise morgenmad med alle gæsterne, men jeg tænker bare at slutte vloggen her. Jeg håber, at I har kunne lide at se med, og så vil jeg egentlig bare lige slå fast, at den eneste grund til, at jeg har filmet de her dage, det er fordi, at jeg synes, det er virkelig hyggeligt selv at kunne kigge tilbage på, og så håber jeg også bare, at I synes, det er hyggeligt at følge med på sådan nogle her dage. Men hvis I har set hertil, så tusind tak for det. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Ellers må I egentlig bare have det godt, og så ses vi meget snart igen forhåbentlig. Hej hej!